ADHD og vrede. Hvad kan hjælpe i situationen? Når følelser bliver meget intense, er det svært at tænke klart. Derfor er det vigtigt at have strategier klar på forhånd. Noget af det mest effektive er faktisk at skabe en pause mellem følelse og handling. Det kan fx være at forlade rummet kort, at gå en tur, at skylle hænder i koldt vand, at bevæge kroppen hurtigt, at sige, ved du hvad, jeg har brug for en pause. Forskning viser, at fysisk bevægelse kan hjælpe vores system med at regulere sig hurtigere. Nogle vil sige, at det er at undgå problemet, men det er det faktisk netop ikke. Det handler om at få vores hjerne til at falde ned igen og vente til at arbejde med problemet, indtil at intensiteten er faldet ned igen. Og her vil man også opleve, at det faktisk er meget lettere at kommunikere konstruktivt og mere kærligt og omsorgsfuldt for alle parter. En vigtig sætning kan være: jeg vil gerne tale om det her, men ikke lige nu. Jeg har brug for tid, før jeg er klar. I næste video taler jeg mere ind i, hvordan vi arbejder med vreden på længere sigt. Tryk følg og del med os, hvordan vrede påvirker dit liv i kommentarer.